I dag der vil jeg dele mine intentioner for april måned med jer. Det har jeg gjort nogle gange efterhånden, hvor jeg udfylder intentionssiden i min Atelieros kalender og reflekterer lidt over, hvad der skal ske den næste måneds tid, og hvordan jeg godt kunne, hvad kan man sige, tænke mig at gå igennem måneden med lidt mere sådan intention. Og først og fremmest så har jeg jo skrevet denne måneds fokus, og der har jeg den her måned skrevet nærvær. Og det tror jeg er noget, jeg faktisk har skrevet en gang før. Men det er det, der alligevel beskriver for mig bedst om den følelse, jeg godt kunne tænke mig at have i den her måned. At jeg vil gerne være mere nærværende i det, jeg nu gør. Sådan at når jeg arbejder, så er jeg nærværende i mit arbejde og fokuserer på det. Når jeg er sammen med Simon eller min familie, mine veninder, så vil jeg være nærværende der. Men også når jeg laver et eller andet kreativt projekt, eller sådan, så vil jeg prøve at få mere nærvær i alle de ting, jeg gør, og virkelig prøve at nyde dem. Fordi jeg har en stor glæde i min hverdag lige på tiden, og er rigtig glad for alle de ting, jeg laver. Så det handler i virkeligheden også om at prøve at minde mig selv om at nyde det, og være nærværende i det, så dagen ikke bare flyder og går. Den fornemmelse kender I måske. Jeg har skrevet, at jeg gerne vil have mere af rolige morgener. Det er noget, som efter Simon han er kommet hjem fra Berlin, er vi begyndt sådan virkelig at nyde vores morgener sammen, så vi står op sammen, måske bevæger os en lille smule, laver lidt yoga, at vi sådan gør os klar sammen, laver morgenmad sammen, og så følger jeg ham afsted ned på arkitektskolen, inden jeg sådan starter min arbejdsdag. Og det er virkelig rart for mig, fordi at jeg arbejder hjemmefra rigtig mange dage, så derfor så kan det godt være sådan lidt, hvis jeg bare står op og sætter mig ind på kontoret og sidder derind til en gang om eftermiddagen, så får jeg ingen frisk luft, og jeg får ingen sådan brud i min arbejdsdag. Så der synes jeg, det er rigtig rart at, sådan at gå på arbejde på den måde, og det er rigtig rart at have lidt kvalitetstid. Også fordi i hverdagene, når man skal noget hver eneste aften, eller sådan, så går dagene hurtigt, og så har man slet ikke brugt noget tid sammen. Og her får vi lige en times tid sammen hver eneste morgen, hvor vi sådan, ja, er nærværende med hinanden, så det er rigtig rart. Så har jeg skrevet solo arbejdsdage, men det vil jeg gerne have mere af. Og det er simpelthen noget, jeg er rigtig god til at få rigtig mange møder og aftaler ind i min kalender. Sådan at når jeg kigger på min arbejdsuge, så har jeg faktisk ingen dage, hvor jeg bare sidder for mig selv og kan fordybe mig i mit arbejde. Så jeg prøver nu, jeg har lavet en aftale med mig selv om, at jeg ligesom skriver en Emma-dag i hver sådan uge. Og det er simpelthen ikke en, hvor jeg bare skal lave wellness-ting hele dagen, men det er simpelthen en arbejdsdag, hvor jeg skal være alene hele dagen, så jeg kan fordybe mig i noget og virkelig få noget sådan for hånden, i stedet for at jeg hele tiden har den der fornemmelse af, at jeg går fra den ene til den anden, og det jeg når i løbet af min arbejdsdag, det er det, jeg når mellem to møder. Så jeg prøver sådan lidt mere at lave dage, hvor jeg så har mange aftaler, og så har jeg en dag i ugen, hvor jeg virkelig kan fordybe mig i de ting, jeg skal lave. Så det prøver jeg sådan lidt af at se, om det giver mening for mig at have sådan lidt mere struktur på min hverdag på den måde. Så har jeg skrevet mere eller flere bøger. Jeg ved, jeg nævnte i min sidste favoritvideo, eller en intentionsvideo, i hvert fald en af mine sidste videoer, at jeg har fået mine forældre til at lave sådan en bogliste over de 20 bøger, man skal have læst. Altså som de mener, sådan alle danskere skal læse i løbet af deres levetid. Og der har jeg tænkt mig nu, de har endelig fået den lavet færdig, og der har jeg tænkt mig at tage hul på den første bog på den liste. Nogle af dem har jeg læst, så der kunne jeg være sådan lidt, okay, jeg er ikke helt fortabt, men jeg har faktisk tænkt mig at læse dem alle sammen en gang til. Så der er 20 bøger på listen, og jeg tænker, der er faktisk rigtig, rigtig mange af jer, der har skrevet og spurgt, om jeg kan dele listen mere, og det vil jeg rigtig, rigtig gerne. Jeg synes, det er fedt, at så mange af jer også er interesseret, så den burde komme op på min blog inden længe. Og jeg vil selv få læst den første bog på den liste i den her måned. Så har jeg skrevet mere alenetid, og det er jo i virkeligheden hænger lidt sammen med de der solo arbejdsdage, men også i form af fritid. At jeg, nu hvor Simon er kommet hjem igen, og jeg bruger mere tid sammen med ham, så har jeg også mindre alenetid i løbet af min hverdag. Men jeg vil gerne sådan huske at prioritere også nogle gange at bruge noget tid alene, så for eksempel gå en tur bare med mig selv, i stedet for altid, at når jeg holder fri, så er jeg sammen med andre mennesker. Så har jeg skrevet mindre laptoparbejde, og hvis I følger mig på Instagram, så ved I måske, at jeg har døjet en lille smule med noget computerarm.
Og det er ikke særlig fedt. Det er ikke fordi, det jeg sådan har vildt store smerter nu, men det skræmmer mig ret meget, fordi jeg tænker, jeg er så ung, og hvis jeg skal arbejde på den her måde i mange år fremover, hvor skal det så igen hen? Så jeg plejer jo at sidde på min lille laptop og arbejder tit rundt på caféer og sådan noget. Og der vil jeg virkelig prøve nu at få lavet mig en ordentlig sådan arbejdsstation ind på kontoret, hvor jeg har en skærm, jeg kan stå og kigge lige ind i, og kan sådan i virkeligheden være meget bedre med min krop, også når jeg arbejder. Fordi jeg passer godt på mig selv, at spise sundt, og jeg dyrker motion og alle de der ting. Men hvis jeg så sidder bøjet ind over en laptop resten af min dag, så giver det ikke så meget mening det hele. Så det er også en lille opfordring til jer, hvis nogen af jer sidder og arbejder rigtig meget foran computeren. Sørg for, at I sidder i en stilling, der er god, og sørg for, at der er mulighed for, at I kan få en masse afveksling i jeres arbejdsstilling. Jeg har også skrevet mindre møder. Det giver også mening i forhold til de der soloarbejdsdage, men det er simpelthen også nogle gange, det kender nogle af jer, der måske er ude på arbejdsmarkedet godt, det der med, at man kan hurtigt komme til at tage en masse møder, hvor man nogle gange måske skulle være bedre til at sige, hey, skal vi ikke bare lige ringe sammen, i stedet for at bruge, fordi det ender jo tit med at tage 2-3 timer, fordi man så skal til og fra, og man sidder og hyggesnakker, og det kan være rigtig rart også at mødes med folk. Men for mig ender det med, at så render jeg rundt til møder i løbet af min arbejdsdag, og så sidder jeg og arbejder hjemme om aftenen. Og der kunne jeg godt tænke mig at blive lidt mere hård i forhold til, hvad for nogle møder jeg siger ja til. Så jeg sørger for, at de møder, jeg siger ja til, er nogle, hvor man virkelig bliver nødt til at mødes og sidde over for hinanden. Så har jeg skrevet mindre hverdagsbrok. Og hverdagsbrok, hvad er det? Jamen det er egentlig sådan noget ved mig selv, at jeg kan synes, ej det er også irriterende, at jeg skal vaske tøj, eller ej det er også irriterende, at jeg skal fikse dit og dut og dat. Og der kunne jeg godt tænke mig at arbejde lidt med, og i stedet for at brokke mig over alle de her ting, så prøve at få lidt mere sådan, taknemmelighed ind over det. Altså når man i stedet for, når man synes, at det er så irriterende, at jeg skal vaske tøj, så tænker jeg, ej hvor er det egentlig fantastisk, at jeg har så meget dejligt tøj at gå i. Eller når jeg skal gøre lejligheden ren, så bruge det som mulighed for at være glad for, at vi bor et rigtig dejligt sted, en lejlighed, jeg er rigtig glad for, og som jeg har lyst til, og der skal være fin, og som jeg har lyst til at passe på. Så prøv at, ja, også i hverdagen, når man synes, åh, jeg gider ikke lave aftensmad, så tænk, hvor er det da dejligt, at jeg har mulighed for at lave noget dejligt, nærende, lækker mad til nogen, jeg holder af og til mig selv. Så jeg vil gerne prøve at forvandle den der hverdagsbrok til at få lidt mere taknemmelighed ind i min hverdag. Fordi de fleste ting, vi er trætte af i hverdagen, hvis man vender det om, så er det faktisk ting, man godt kan være taknemmelig for i stedet for. Så har jeg skrevet 3 ting, jeg glæder mig til i den her måned, og der er det første et keramikkursus. Jeg begynder at gå til keramik hver mandag, og det er mega sjovt og mega hyggeligt. Og jeg glæder mig hver eneste uge til, at jeg skal afsted. Så har jeg skrevet Emma-tid. Det får jeg helt naturligt, fordi Simon han skal ud og rejse igen. Men han er væk i 10 dage, så der får jeg lidt mere alenetid. Og igen, i stedet for at brokke mig over det, så vil jeg prøve at se det som en mulighed for at få lidt mere af den der alenetid, jeg også ofte savner. Så har jeg også skrevet, at jeg glæder mig til, at foråret springer ud. Det her det er en af mine yndlingsårstider. Jeg elsker alle de der små blomster, der kommer på træerne, og hvordan det pipler frem, og alting bliver grønt. Så jeg vil sørge for at bruge så meget tid udenfor, jeg kan, og virkelig sådan suge foråret til mig. På min to-do-liste i den her måned, der står, at jeg skal have skaffet mig en ordentlig computermus og tastatur. Det skal jeg. Jeg skal have fundet mig en eller anden form for fancy computerstol. Og det handler om det der med at gøre noget ved den her computerarm. Så har jeg skrevet content til sommerferie. Og det er i virkeligheden for mig sådan lidt, at jeg skal begynde allerede nu at planlægge min sommerferie. Det føles som om, der er lang tid til, men de sidste år der har jeg været rigtig slem til at have sygt mange deadlines, og rigtig meget, jeg synes, skulle nå lige inden ferien, sådan lige de sidste 2 uger inden. Og der vil jeg gerne være bedre i år til at sørge for at begynde at tænke over det i lang tid, så jeg kan sådan samle sammen og krydse lidt flere ting i min to-do-liste, så jeg kan gå på sommerferie på en lidt mere rolig måde, med god samvittighed, uden at køre mig helt, selv sådan helt flad lige inden. Så har jeg skrevet Atelier Opus 2020. Vi er simpelthen ved at lave den nye 2020-kalender, for Atelier Aarhus og i gang med at finde ud af, hvad for nogle farver, hvad for nogle materialer, og det skal vi bestemme her i løbet af april. Det virker måske som om, det er i rigtig, rigtig, rigtig god tid, men sådan noget, en produktion af sådan en kalender her tager rigtig lang tid. Så mit og jeg er fuld sving ved at finde ud af, hvordan den skal se ud, og det er mega sjovt og spændende. Så har jeg også skrevet igen, at jeg skal læse den første bog på min bogliste, og så vil jeg rigtig gerne også have gjort altanen forårsklar.
Det har, jeg ved ikke om I kender det der med, at altanen godt kan blive det sted, man smider tomme flasker og dåser og sådan noget ud. Det er vores lidt blevet, og det bliver det lidt hurtigt i løbet af vinteren, men jeg vil gerne have gjort den fin og forårsklar, så vi kan bruge noget tid derude, når det rent faktisk begynder at være varmt nok til, at vi kan sidde derude. Ja, og det er sådan set min april. Jeg tror, at det bliver en rigtig god, rolig måned, hvor at, vi sådan lige så langsomt varmer op til, at, at sommeren ankommer, og det glæder mig til. Jeg håber, at I også får en rigtig herlig april, og hvis I udfylder intentionen siden her, så vil I meget, meget gerne dele det med mig, så vil jeg rigtig gerne se, hvordan jeres måned kommer til at se ud, så kan I tagge mig eller sende et billede til mig inde på Instagram. Ha' det rigtig godt, og så ses vi i min næste video.